Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal vi simpelthen lave et godt gammeldags julegavehaul. Her efter juleaften, der har jeg nemlig fået nogle beskeder på, om jeg ikke godt kunne tænke mig at lave et julegavehaul og ligesom vise, hvad jeg har fået i julegave. Så det vil jeg selvfølgelig virkelig gerne. Jeg elsker selv at se, hvad andre har fået i julegave. Jeg spørger os altid, hvad har du fået i år? I dag der er det faktisk den 26. december, så det var juleaften i forgårs. Og i dag der er det altså anden juledag, og det holder jeg altså også. Så i år der holder jeg jul med min far, og vi holdt det faktisk her i min lejlighed. Juletræet, det stod lige her, hvor jeg sidder. Det var mega fedt. Den bedste juleaften nogensinde, seriøst. Og så skal jeg altså holde anden juledag med min mors familie. Så der skal jeg i hvert fald hen, efter jeg har filmet den her video. Men jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang, og så vil jeg egentlig bare vise jer mine julegaver. Hvis vi starter med den første gave, den var altså fra min tante og onkel. Og de gav mig altså sådan en her flot plante. Det er sådan en, man kan hænge. Og den hænger faktisk allerede på vinduet ude i mit køkken. Der har jeg fundet en rigtig flot plads til den. Så den fik jeg altså af min onkel og tante, og den er jeg simpelthen så glad for. Man vander den ved at lægge ned i en skål med vand i et kvarter cirka hver uge, en gang om ugen. Man kan jo altid bruge en plante, så den er jeg sindssygt glad for. Af min fætter, der fik min papbror Ludvig og mig en fælles gave, og vi fik altså den her Copenhagen City Puzzle, som er sådan et her puslespil med 500 brikker over København. Det er ligesom Københavns map taget fra sådan et krakkort, og så er det et puslespil, og jeg synes, at det er genialt. Han sagde sådan, nu hvor du er blevet sådan rigtig Copenhagen girl. Jeg tror faktisk, at jeg får rimelig nemt ved at lægge det her puslespil. Jeg ved i hvert fald cirka, hvor at tingene de ligger og gadestræder og så videre. Så det glæder mig altså til at lægge, og så skal min bror og jeg lægge det her sammen en aften. Af min kusine, der fik jeg altså den her lille pose, som jeg så åbnede. Og hun er begyndt at lave sin egen smykker og egne øreringe. Så hun har simpelthen lavet to styks hjemmelavede øreringe til mig. Den første, det er den her flotte ørering med de her forskellige farvede sten. Og den anden ørering, det er ligesom sådan et her hoop med lidt forskellige segmenter på. Jeg synes i hvert fald, at de begge to er mega pæne. Og dem er jeg rigtig glad for. Så er min mors mand, altså min papfars forældre, så man kan godt sige, at det er min papfarmor og farfar, der fik jeg altså de her to ting, som jeg også faktisk lidt havde ønsket mig. Den første, det er altså englekort. Jeg tror på sådan noget. Og så får man ligesom sådan nogle her kort. De blå, det er yes or no questions. De lilla, det er angels answers. Og de guld her, det er noget med en tidsramme. Og så fik jeg altså også sådan en her stenguidens guide til sten. 700 sten og krystaller med fotos og egenskaber, hvor der så ligesom er beskrevet alle krystaller, hvad de gør, hvilket stjernetegn de hører til, og bare alt muligt nørderi. Det er lidt sådan et krystalleksikon. Jeg har også selv nogle krystaller. Typen! Af min papbror Ludvig, der fik jeg altså det her gavekort til valgfri oplevelse. Så jeg tænker bare, at vi skal en tur til Dubai. Ej, han sagde, at jeg kunne bruge det på, hvis jeg havde lyst til at tage biffen eller et eller andet. Og så har han skrevet på bagsiden, du har jo for helvede alt. Okay, så af mine to små søde lillebrødre, der fik jeg altså to malerier, som de har malet. Det første maleri, det er et maleri, som Storm har lavet, og det synes jeg bare er mega pænt, det med de her birketræer. Og det andet maleri, det er et maleri af sådan et her kirsebærtræ, som min lillebror Victor har lavet, og det er sådan en speciel teknik med noget vandfarve, og at man puster i et sugerør. Jeg er i hvert fald mega glad for dem her, og jeg synes, der er et eller andet over børnetegninger, og jeg synes bare, det er fedt. Af min mor og hendes mand, der fik jeg altså den her bog, This Day. Og jeg ved ikke, I alle sammen kender nok til 365 dage filmen på Netflix. Den har jeg set, jeg synes den er mega god. Og da jeg var i Grækenland, der købte jeg altså bogen til, som står inde på min bogreol. Men jeg læste hele bogen, min tur til Grækenland, og den var simpelthen så god. Jeg var fuldstændig opslugt i det, og det var sådan helt, altså, fordi jeg plejer aldrig at læse bøger, men det er kommet lidt ind i, og det er virkelig sådan, det er virkelig fedt. Så det her, det er altså toeren. Filmen er ikke engang kommet ud endnu. Jeg kommer til at vide, hvad toeren kommer til at handle om. Noget, jeg synes er lidt irriterende, det er hende der forfatteren, hun har lagt sig selv på forsiden her, som om det var hende, der var hovedrollen. Jeg glæder mig simpelthen så meget til at læse. Jeg skal altså læse den, inden at toeren kommer ud. Jeg tror, toeren kommer ud til februar cirka. Jeg holder lige herfra, fordi der står nogle koder på. Men af min mormor og min mor til sammen, der fik jeg altså sådan et her gavekort til Sematisk Spa. Og jeg elsker Sematisk Spa. Det ligger lige hernede på Rådhusstræde, og jeg plejer bare at være der sådan ret tit. Det er i hvert fald, hvis jeg skal få massage eller whatever i spa, så tager jeg herhen. Og det er altså til en værdi af 900 kroner. Så det er jeg mega glad for, og det skal jeg altså bruge
bruge det her på en lækker et eller andet, eller et tilskud til en oplevelse eller noget. Det er i hvert fald mega fedt. Så også min mor og hendes mand, der fik jeg altså det her bølgejern, Nectarine Waver. I har nok alle sammen set det på Instagram, men jeg har altså været mega skeptisk omkring det her. De spurgte nemlig også, om jeg ville blive sponsoreret af dem, men jeg synes, det hele virkede lidt sketchy, synes jeg. Jeg synes lidt, det virkede som de der scam virksomheder, der er her i Danmark nogle gange. Så det er sådan et Kina-produkt, man sådan køber, og så sælger man det videre til mega meget, og sådan der. Fordi da de skrev til mig, så spurgte jeg, om de ville svare mig på nogle ting, altså stille dem nogle spørgsmål, om det er et produkt, de har købt og videre sælger, eller om det er et produkt, de selv producerer, og hvad ejeren af virksomheden hedder, fordi det hele virkede bare sådan lidt underligt. Det virkede lidt som sådan en virksomhed, der var skabt på 2 minutter, og så sådan tjente de bare penge på at videre sælge Kina-produkter med eget label. Jeg gad ikke blive sponsoreret af dem, fordi jeg vidste ikke, om jeg kunne stå inden for det, og jeg gad heller ikke bruge mine egne penge på det. Så derfor ønskede jeg det ved julegave, fordi at jeg har i så mange år gerne vil have et bølgejern. Og måske kan I se det på mit hår. Jeg har i hvert fald brugt bølgejernet i dag. Jeg er i chok. Jeg elsker den her frisyre. Det er min nye go-to frisyre. Bølgejernet, det ser i hvert fald sådan her ud. Det virker lidt cheap, men det fungerer sgu. Og jeg er altså virkelig glad for det her hår, jeg har fået her. Det synes jeg er virkelig flot. Og jeg havde jo også ønsket mig det, så jeg er mega glad for det. Tak. Så af en anden, der fik jeg altså de her mega lækre sutsko fra Ok. Jeg havde i hvert fald ønsket mig nogle sutsko, og jeg er så glad for dem her. De er så rare at gå rundt i. For jeg havde bare ikke nogen sutsko, og mine fødder, de frøs bare hele tiden, og sådan kunne virkelig godt bruge en sutsko. Så dem fik jeg altså det her, i den her flotte, sådan brune, beige farve-agtig. Og dem har jeg gået i lige siden jeg åbnede dem op, så dem er jeg rigtig glad for. Og der fik jeg så også 2 af de her Royal Copenhagen æggebæger. Jeg har ikke nogen æggebæger, og jeg spiser altid et smilende kogt æg om morgenen. Og det er lidt fucked up, når man ikke har noget æggebæger. Men så ønskede jeg mig nogle æggebæger fra Royal Copenhagen, så dem fik jeg så. Jeg åbner dem lige. Jeg synes, de er så pæne. Altså, jeg er så glad for dem. Jeg havde jo ønsket mig nogle sutsko på min ønskeliste, så jeg har altså også fået et ekstra par sutsko. Ja, det vil jo sige, de 2, der købte sutsko til mig, vidste jo ikke, at jeg ville få et par. Men man kan altid have 2 par. De her, de er i hvert fald fra min mormor af, og de er fra noget, der hedder Hush Puppies. De er så bløde, altså fuldstændig. Og jeg beholder bare begge 2, fordi det ligner slet ikke hinanden, og sådan, de er også sådan 2 forskellige par-agtige. Så dem er jeg altså mega, mega glad for. Nu går jeg i hvert fald ikke ned på sutsko. Af min mor også, der fik jeg altså den her lækre håndsæbe fra Aesop. Og der stod på til- og frakortet, at PS, det skulle rigtig have hængt på din pakkekalender. Fordi min mor, hun har lavet en pakkekalender til mig, som hun gør hvert år. Det er mega sødt af hende. Så det her, det skulle så have været en af pakkerne. Men så fik jeg det bare juleaften i stedet for. Jeg er i hvert fald virkelig glad for det. Man kan altid bruge en håndsæbe, når man flytter hjemmefra. Det finder man virkelig ud af. Jeg havde altså også ønsket mig 2 parfumer, og det er altså den her C-parfume fra Giorgio Armani. Jeg gik altid med den i 8. klasse, så den minder mig rigtig meget om den gang. Og så er der altså den her nye parfume, som jeg har fået øjnene op for, der hedder Libre fra Yves Saint Laurent. Og de 2 parfumer, dem ønskede jeg mig altså, og dem fik jeg altså af min far og hans kone. Så dem er jeg simpelthen så glad for. Jeg havde ikke rigtig en parfume, fordi at den parfume, jeg gik med, den havde jeg brugt op. Og de andre parfumer, dem har jeg bare ikke rigtig lyst til at gå med, fordi det er ikke den vibe, jeg søger. Det er sådan lidt nogle gamle parfumer. Jeg tror også, de er for gamle. Den her Libra, den dufter så godt. Jeg er klar på, at det her, det bliver min nye duft. Den her C, den kender jeg jo lidt. Den er altså også god. Så det var egentlig alle de gaver, som jeg lige kunne vise jer nu. Det var dem, som jeg åbnede juleaften. Jeg skal jo også til anden juledag i dag med min mors familie, så min moster og slænget derfra, de har åbenbart også en julegave til mig, som jeg så kommer til at åbne i dag. Okay, så jeg kan lige hurtigt vise, hvad jeg fik af min mors familie. Af min mors familie, der fik jeg den her bog, som jeg også har ønsket mig. Ting, jeg har lært, da det var for sent, af Petra Nagel. Man kan godt lidt kalde det en selvbiografi, men jeg tror også, hun kommer ind på en masse fede ting. Min veninde Katrine har den, og hun anbefalede den i hvert fald til os alle sammen, så det var derfor, at jeg ville ønske mig den. Derudover så fik jeg så også nogle Royal Copenhagen æggebæger her. Det er lidt anden muselmaling, der er på dem her, men jeg synes, de er mega pæne, og så har jeg 4 i alt, så det er altid også. Og af julemanden, som nok af min onkel, der fik jeg den her Georg Jensen. Georg Jensen, de laver nemlig sådan en her figur hvert år, og det får vi simpelthen også af julemanden hvert år. Så yes. I 2021 var det altså den her stjerne. Så dem vil jeg lige vise, og dem er jeg bare mega glad for også. Virkelig gode gaver. Men det var egentlig mine julegaver for i år. Jeg er mega glad for dem, og jeg er totalt taknemmelig for alt det, jeg har fået. Husk, det er selvfølgelig totalt individuelt fra familie til familie, hvor meget i værdi man giver i julegave. Jeg fik også en masse af de ting, som jeg har ønsket mig og mere til. Og hvis du har set hele vejen i den her video, så vil jeg rigtig gerne have, at du går ned i kommentarfeltet og skriver, hvad du har fået i julegave, eller måske din yndlingsjulegave, som du har modtaget i år. Det kunne i hvert fald være ret sjovt at læse. Og så vil jeg selvfølgelig like din kommentar. Så jeg vil egentlig bare slutte den her video af med, at jeg håber, at I fik en fantastisk jul, og så ønsker jeg jer alle sammen et rigtig godt nytår. Så ja, tusind tak, fordi I så med i den her video, og så ses vi selvfølgelig i alle mulige fremtidsvideoer. Hej hej!